God aften. Jeg er super glad for at stå på scenen her i aften. Mange danskere påstår, at diktatur og diktatorer er ved at være et overstået kapitel af verdenshistorien. Det er jeg mega uenig i. Jo. Det er da rent nok. Gaddafi og Mugabe er da heldigvis været nødt til at trække sig. Men Johnny Reimer og Richard Ragnar, det var sgu da stadigvæk musik. Jeg har udskudt at optræde med stand-up de sidste 5 år. Jeg har gået og bøvlet med noget sygdom. Men det behøver jeg ikke uddybe nærmere, for jeg tror, vi alle herinde i forvejen kender til anal kløe. Folk går rundt og kalder mig handicappet. Det synes jeg er pisseirriterende. Er I ikke søde at være med det? For er der noget, jeg hader allermest i verden, så er det fanden galt med golf. Jeg er spastiker, og det er jeg faktisk lidt ikke ked af. For jeg synes selv, jeg ingen begrænsninger har i livet. Det eneste problem, jeg har, er, at jeg falder, hvis ikke jeg har noget at støtte mig til. Men det skal jeg ikke være bekymret for at ske nu. For 9 ud af de 10 gange, jeg falder, har jeg drukket 19 genstande for meget. Der er meget, vi spastikere kunne bidrage med til samfundet. Jeg kunne for eksempel stille op i X-Factor. Selvom jeg godt ved, at jeg synger som Bert Hårder, der er træt af at skide, så vil jeg alligevel kunne formå at få det sidste hos en af de tidligere X-Factor-dommere. Jeg vil simpelthen kunne stille mig op foran Nina Raffen, synge Danmarks nationalsang, så godt jeg nu kan. Når hun så siger, hvor lyder det dårligt, så siger jeg, det er vi ikke ked af, Nina Raffen. Ja, for jeg har et stort forbillede og en virkelig stor inspirationskilde i min hverdag. Jeg kan bare ikke lige huske, hvad hun hedder nu. Men du må da erkende, det både ligner og lyder som forsangeren fra en førne. Selvom jeg har været handicappet i næsten 20 år, har jeg stadig nogle spørgsmål og filosofier om handicap, jeg har lyst til at dele med jer her i aften. For hver gang jeg tænder for min radio, tænker jeg, hvor længe skal der gå, før denne kunstner kommer ud i en pressemeddelelse og indrømmer, kære fans. Det her kommer helt sikkert som en stor chok for alle sammen, og mange af jer vil sikkert heller ikke tro det. Men jeg er altså stammer. Og det vil jeg nok være. For evigt. Indtil jeg bliver en engel. Jeg elsker. Kun ja. Kærlig hilsen til Rasmus Sebak. Om 3 generationer vil vi mennesker må så kunne bruge hinanden som alternative energikilder. Statistikker viser jo, at flere og flere forældre kalder deres børn for dampbørn. Hvordan kan det være, at escortpiger har så svært ved at komme ud i andet erhverv? Man må da formode, at de er nogle af de bedste til at sælge sig selv. Hvis en escortbil lader sig gifte, skal man så kalde bryllupsgælden for betalingsret? Mit sidste og endelige spørgsmål til jer i aften. Kan I forklare mig, hvad filen er forskellen på dansktopsolister og mongoler? Okay, så lad mig prøve at forklare på en anden måde. Kan jeg virkelig være eneste her, der har nøgendans og regndans på Roskilde Festivalen med mongoler, samt blev voldtaget ved Garderhavnværk? Der er et skridt og rap. Ingen forskel. Sved, blod, ufrivillig vandladning. Og en tunge, der efterlader de vildeste sugmærker en time i stedet på kroppen.
Og jeg prøvede selvfølgelig alt for at benægte Richard Ravnvalds enorme begær. Ja, det stemmer, jeg har en regulator. Men lad så være at kalde mig kære lille mormor. Rasmus Nielsen, giver det op. Til at begynde med, så er du undtagelsesvis tilgivet for mic-stativet. Ikke mere brok for det her. Jeg synes, det var rigtig godt. Jeg tænkte helt i starten, lige da du gik på, at ja, det er lidt ligegyldigt, fordi at du snakker jo ret meget om din sygdom bagefter, hvilket er fantastisk. Jeg mangler lige i starten bare for at få det ud af verden, fordi alle folk tænker, når du går op på scenen. Men det kommer med det samme bagefter, så det er jo ikke... men en ting, du virkelig skal være opmærksom på, nu har du så kort tid her i aften, så det er ikke rigtig var det issue, men det vil altid være en ting, som du er nødt til at nævne, bare for at få det ud af verden, så du ligesom kan komme videre med showet, men sørg for, at hele dit show må aldrig nogensinde handle om det, men det gjorde det heller ikke i aften. Jeg synes, det var super godt afbalanceret. Tak. Ja. Og Thomas? Det synes jeg også. Hvor mange gange har du optrådt? 3. Det er din tredje gang? Ja. Jeg vil sige ligesom Sten, jeg synes det var godt, at du fik punkteret. Jeg synes, at det ville være sejt, at du overhovedet ikke har nævnt det, men det er helt ret, det var så rart, at du gjorde det fint. Det du faktisk gør, det er, at du laver en joke, som ingen griner af. Og så laver du punchline, som er endnu mere stærk, og så tænker folk, og jeg må godt grine. Det var lidt sjovt at lægge mærke til, fordi det var faktisk sjovere, hvad du sagde til at starte med, men det var faktisk lidt... Så det er godt at få det punkteret. Og ja, det er jo rigtig gode jokes. Jeg synes, det er rigtig gode jokes, mand. Tusind tak. Ja. Du griner meget højt af en af dem selv. Det vil jeg nok ikke. Selvfølgelig, hvis det er første gang, du har hørt den. Men det vil jeg nok prøve at fjerne. Så ringer vi når jeg er sur. Så når du har så mange gode jokes, så vil jeg gå ind og fjerne dem, der bliver mærkelige og klamme. Det behøver du slet ikke. Vi der er bare gode jokes, men den der Richard Ravnvald, mongoler ting, det behøver du slet ikke. Når de andre er så stærke, så skal vi slet ikke ud i det. Så tænker jeg på, at du... Hvor gammel er du? 19. Nå, fordi du sagde, at du havde været handicappet i næsten 20 år. Jeg bliver 20 om 6 måneder. Ja, jeg tænkte bare, at det var sjovt at sige. Jeg var bare 6 uger. Jamen, det var fordi, jeg tænkte på, at jeg synes, det kunne være sjovt at sige, at jeg har været handicappet i 20 år. Jeg er 21, men 2009 var et awesome år. Det skulle nok være sjovt. Men ja, altså, det var bare rart for mig at se, at når det ikke var jokes om, at du er handicappet, så var det faktisk gode jokes. For vi har faktisk været igennem rigtig mange spastikere i den tid, vi har været igennem. Og jamen, der har været rigtig mange, det er der ikke noget dårligt. Og de har alle sammen stået med pis og lort, og folk har bare skrædet af grin, fordi de var imponeret over, at de kunne komme derop. Jamen, det er desværre rigtigt. Og her var der rent faktisk noget, du havde nogle rigtig gode jokes, og her det nød det rigtig meget. Så fedt, Rasmus. Tak for det. Rasmus,